Vi tester 20 skud. De kommer her. De er alle sammen skudt med manuloader, eller bliver. Det vil sige, at jeg klikker selv frem hver gang. Det er usorteret hagl. Den klemte. Skud. Sådan går det, sådan kan kraven. Den der veksel, den kunne jeg godt mærke, den gik stram ind igennem. Det er fordi, der ser en pinprobe i lige nu. Og en pinprobe, den kan altså godt vælte hagl lidt. Hvis man sætter pelletproben i, så går der, så ser de altså alle sammen i en klat. 25 meter, 20 skud. FX Crown, all day long. Skyder 20 på den samme. Vi kommenterer ikke for den skyder forkert. Jeg holder bare på det samme center og ser hvor tæt den grupper.